Jeg synes, at der er for mange biler. Jeg synes, at den offentlige transport skulle være bedre. Der skulle være mere af den, det skulle komme tidligere. Og den skulle have mere lov til at komme frem. Lige præcis. Jeg har faktisk lige deltaget i en aktion nede ved Dronning Louises Bro, hvor vi aktionerede for at indføre kørselsafgifter i København. Så vi får færre biler ind i byen. Og så det her med kollektiv trafik, det er en af mine mærkesager. Det skal være skinner over det hele. Ja, det har været dejligt med metroen. Ja, og jeg står lige netop her med metroen. Det er masse mennesker. Og selvom jeg bor ikke i København, men jeg har boet der. Ja. Og jeg tænker på de mennesker, der bor inde i København, at de bliver, kan ikke undgå at blive generet af bilisterne. Altså, det er også syge, er det jo, det værste ved det hele. Der er jo simpelthen masser af københavnere, der dør for tidligt på grund af den her forurening. Og så hvis så bliver der mere plads til de andre, så de kan komme hurtigere afsted i byen. Cykler og også metroen og alt det der. Præcis. Det gavner både cykler og kollektiv trafik, men der gavner faktisk også bilisterne, så de kommer også hurtigt frem. Ja, nå ja, det er rigtigt, for de skal jo også komme ind til byen, det er rigtigt. Det er en win-win situation i England. Perfekt. Great. Yeah.